Fuck, jeg er gasset. Jeg gasser. Du er næsten i mål. Slå den. Kom nu. Ja, tak. Ja, tak. Shit. Fuck. Nej, jeg ryger fucking meget i her. Skal du have noget? Nej. Kom nu. Pres. Der er en kant, du kan tjekke. Ja. Der får det der blå. Tilbage. Træbjælp. Ja, tak. Ja, kom nu, mand. Ja, tak. Fuck. Fuck, kom der ud af det der. Ja. Det kan jeg godt. Ja, godt. Godt. Tag din højre hånd på den samme måde, som du har din venstre. Og så hiv dig. Ja tak. Ja. Der er ikke en, der tager fat i hans ben, så han kan lave en sit-up. Nå. Jeg har den. Ja!